Damn. Wow. Det er fordi, den gemmer i skyen. Jo. Ja, hvis den slår ned. Vi er ude på en åben mark. Ja. Ja, vi skal nok ikke gå udenfor her. Wow. Jeg kunne også lige se det derop. Det her, det minder mig så meget om Lille McQueen. Frank kommer. Tror du nogensinde, vi kommer til at opleve et lyn, der slår ned lige foran os? Ja, det vil jeg se. Oj, oh. Den har du fået. Den har du i hvert fald fået. Nøj, du må stå. Damn. Det er til Bjørn er selv ikke. Oj, den tog jeg. Oj, det var dobbelt. Ja. Det stresser mig. Spændende. Hvad er sandsynligheden for, at man lige fanger to af dem? Det ved jeg ikke. Hvad er sandsynligheden for, at lyven slår ned i samtidig, tror jeg? Den er ret lav, men det kan ske. Ja, selvfølgelig kan det da ske. Ja, men altså... Det samme, hvad er chancen for, at en gris flyver? Altså... Ja, den er godt nok lav, men det kan ske. Ej, hvis du giver den... Altså, en rygsæk på med stor nok vingefang. Så teknisk set, hvis du smider den ud fra et højt sted, så burde den jo. Ja, og så hvis vingefanget selvfølgelig er designet ordentligt. Du har bare givet en gris en faldskærm på, så flyver den noget. Ja, så svært er det ikke mere at svæve, så. Det er sgu da nøjagtigt det samme, hvis du giver et par vinger på. Det er jo ikke sådan, den basker med vingerne. Jo. Jeg vil også påstå et fly, der svæver. Nej, det flyver. Jeg gør skyerne sure på mig. Nej, det gør jeg ikke, men. De siger, det er for mørkt. Lad der være lys. Den har du fanget. Oh, den var stor. Den var ret stor. Wow. Det passer lige. Hæft, den var stor lyn.